Vi er Jesu brødre. Og hvis I ikke kender os i forvejen, så laver vi musik. Vi laver YouTube. Og damer. Og vi er taget herned til Mexico for ligesom at finde ud af, hvad fuck der sker hernede ved Paradise Hotel 2020. Den her serie er sponsoreret af TV3. Selvfølgelig er den det. Hvem gider selv at betale for flyturen? Ja. Jamen, velkommen til Jesu Brødres Drink Challenge her på Paradise Hotel. Vi har valgt 9 forskellige ting, folk kan blande med. Og vi har selvfølgelig alle 4 piger med i det her. Og 3 af dem skal lave drinks, og 1 af dem skal være dommer sammen med mig, hvor vi bedømmer, hvilken drink, der egentlig er bedst. Twistet ved det er, at den, der har den værste drink, får lov til at drikke en drink, vi har lavet. En adios motherfucker, som vi har stillet ud i solen. Står der og hygger sig. De 3 bartenders skiftes til at vælge en ting, de vil blande med, og de skal bruge alle 3 ting, som vi har valgt. Vi ved ikke helt selv, hvad det er, vi har valgt, men det smager sikkert okay. Alt alkoholen, du ser bag mig, må de selvfølgelig også tage af. Vi har 3 bartender her, og de skal til at vælge deres 9 ting. Og vi tænker, at Silke hun starter med at vælge, og så kører den bare ellers fra højre til venstre, højre, venstre, højre, venstre, indtil de har valgt alle 9 ting. Silke, du må nu gå op og vælge en drikkevare. Du vælger simpelthen et grebfrugt sodavanden. Kan du godt lide grebfrugt generelt, eller synes du, det smager lidt af bræk? Jeg kan faktisk ikke så godt lide grebfrugt, men genialt, jeg tænker, at Anne? Jeg synes, den er lidt kras, men tropical. Godt valg. Så er det blevet Frejas tur. Tranebær, tror jeg. Cranberry juice. Yes. Gode gamle. For at gøre det mere fair, så starter Freja med at vælge næste omgang. Ja, det var nok ikke et dumt valg. Det tror jeg heller ikke, det var. Anne? Anne. Jeg er lidt spændt på, hvem der kommer til at ende med tomatjuicen, fordi jeg vil gerne se en tomatjuice-drink. Jeg vidste faktisk ikke, det var tomatjuice! Godt, jeg kunne okay, Silke. Så vælger jeg den her. Ja, det er noget lime. Lime sodavand. Det er en god kombi, det der. Det er sådan en god... Det er det, så har vi greben, der ligesom er lidt bitter, og så har vi her lidt syre. Mm. Så bittert og surt. Ja. Genialt. Jeg vælger den her, fordi at jeg håber på, at der er noget brus i. Lidt kant. En og kør! Det er en slags papir. Fuck! Jeg tror faktisk, jeg prøver at nuppe tomaten, fordi jeg kører lidt det røde tema. Jeg tænker, at tomat og brus går ikke særlig godt sammen. Præcis. Så jeg prøver at være lidt sød. Guaya juice. Det må være med melon. Nej, jeg er faktisk ret tilfreds. Jamen, nu må I bare gå om bag disken. Så er det bare at mix 2 drinks til de 2 dommer. Altså, der er en Malibu der. Den kender man godt, ikke? Jeg har solcreme på hænden, ja, men, så jeg kan ikke åbne de der. Jeg synes, okay, det var fedt at blande den der kaffelikør sammen med tomatjuice, men jeg ved ikke, om det er bare mig. Kan I ikke åbne dem for hende? Nej, jeg kan du ikke lige gå ind og hjælpe med at åbne dem? Fuck, hvor mandet. Nej, det er noget... Du har besluttet for noget herovre. Hvad er det? Jeg ved det ikke. Jeg prøver lige at... Du kan nok lige lukke til det først. Det lugter lidt af... Ja. Ja, jeg er godt i gang med lime her, og det er fordi, at jeg gerne vil have, at der er lidt små lime-stykker i, så det giver en god tekstur i ja, drinken, præcis, ikke? Ja, præcis. Vi får lige en tomat-juice-status herovre. Smager koldt tomatsuppe. Ja. Kan I godt lide den stærke? Gin eller rum? Ja, det må du finde ud af. Jeg hedder Silke for helvede. Hvorfor siger folk altid Lærke? Silke hun sidder bare, hun har allerede taget sådan 4 shots af den her drink, hun er gang i. Jeg ved ikke, om det var gået inden for body, den her. Du er bare blevet immun over for alkohol. Den smager ikke af alkohol, og jeg er seriøst helt meget i. Kæmpe plus på udseende derovre. Oh, tak. Både drink og... Ej, det er også fordi, du har is der, og så du kan lave sådan et isudtryk. Men hvem var det nu, der var første ved det? Ja, hvad sker der her i midten? Der er begyndt at komme gang ind herinde. Der begynder at komme lidt ginebra. Ginebra. Og det er også et rigtig vigtigt karakter i denne drink, fordi at det spiller sindssygt godt med lime. Ja, drinksen er klar over her. Ja, de er også næsten klar til venstre, tror jeg. Jeg tror også, de er klar her, og jeg skal bare lige pynte af. This is how we bought it. Må vi ikke lige sætte sådan her i? Må vi godt sætte paraply af? Ja, vi må sgu gerne sætte paraply af. Jeg skal finde nogle røde paraply. Så er det vigtigt, at der kun kommer én skal i. Okay. Og en skal, det er simpelthen bare fordi, den giver den bitterhed, drinken den fortjener. Skulle man næsten lige knuse skallen lidt? Sådan nej. Okay, nej. Det skulle man ikke, yes. Jeg tænkte på, sådan, når I holder fester herinde,
Får I så nogle gode drinks? Altså, ja. Mixer I dem selv? Eller mixer ikke selv. Jamen, nu kender han, vi har nærmest en drink per udseende, så han laver den bare, når han ser os. Hvor er der parabriser? Mig og Sara, vi skal nu smage de tre forskellige drinks. Giv dem et score fra 1-5, og den med den laveste score får selvfølgelig lov til at drikke vores adios motherfucker. Der har stået ude i solen den sidste halve time, så jeg tror, det bliver rigtig god. Jeg synes bare, vi skal komme i gang. Ja. Jeg er jo gået efter det feminine udtryk, som jeg rigtig godt selv kan lide. Jeg elsker lyserød, og så er den lidt sød, lidt syrlig, og der er god runding på. Hvad har du brugt af alkohol i den? Hvid rom. Sommer. Det er de sommerdrink. Ja, på stranden. Det giver mig sådan lidt asiatiske vibes, når den har sådan nogle små stråtage her. Det er sådan, så åbner den lige for, og så kommer der heller ikke dyr i. Altså. Man kan slet ikke smage alkohol. Nej, hvad, men jeg har fået... Er du sikker på, at det her var hvid rom, eller? Det står der sgu da. altså, jeg har virkelig puttet meget i. Det smager som sodavand. Der er fucking meget alkohol i. Altså, jeg har hældt sådan her op først, og så... Jeg har selvfølgelig hældt lidt ud, men jeg har hældt is 5 gange. Hvornår tænker du, sådan en drink er god? Den der er rigtig. Jamen altså, er den god, hvis du skal være virkelig stiv, eller er den god? Ja, den er god, hvis du skal være fuld. Hvis du skal ligge ved poolen, måske? Ja, det kan du også. Altså, den er god i alle anledninger, den der. Så hvad synes du, den skal have? Jeg synes, den er svært, fordi jeg er sådan en person, der rigtig godt kan lide alkohol. Ja. Så, og jeg synes ikke, jeg kan smage noget alkohol. Ja, det er jo så fint, hvis man kan blive rigtig fuld hurtigt, men... Jeg vil nok, hvis jeg fik den der drink, så ville jeg sådan, den har bartenderen bare glemt at putte alkohol i. Men altså, den smager jo godt. Ja, den smager godt. Jeg vil nok give den omkring 3 par blyer. Altså, kan den, man klikke udse... en over, for så vil ja, man kan godt lave en halv par blyer. 2,5? Ja, 2,5 par blyer. Det er det, vi giver. Sådan, girl! 2,5 par blyer. Jamen, hej og velkommen. Jeg har lavet en fresco eller limone. Det er en typisk drink, man drikker til en pre-pre-party. Man er jo selvfølgelig til en pre-party inden pre-party. Og der må det godt være lidt... Jeg har brugt limone, derfor navnet. Hvorfor er Unique Co Fresco? Som er en god tropical juice. Så har jeg brugt en London Dry Gin og Malibu til et lille kokos twist, fordi vi er på en island. Man skal få fornemmelsen af island. God præsentation, synes jeg. Ja, helt vildt. Altså, den var lidt mere detaljeret end Silvius måske var. Altså. Men jeg ved ikke, jeg har ikke været til så mange pre-parties, hvor vi drak fun drinks. Det er så rigtigt, men, det der siger. Skal vi bare... Så mange kan I mærke det? Dejligt på frisk. Altså, der er klart mere alkohol i det, den her. Uden tvivl. Altså, jeg synes, den smager bedre end den sur. Altså, no offense. Ja. Det er pænt, ja. Men den ligner lidt brik. Så. Men det er mega godt med Malibu. Jeg synes, den ligger perfekt sådan lige der, hvor den ikke er for stærk. Hvis den var stærkere end det her, så synes jeg, det var så vil man ikke kunne. Lidt træls. Men altså, man kan sagtens smage alkohol. Godt lide. Ja, den voksede på en. Jamen, jeg synes, den er bedre end... Ja, det vil jeg også sige, det vil jeg også sige. Så den skal i hvert fald have... Jeg synes 4. Åh! 3,5 til 4. Det giver 3,5. 3,5. Så mødes vi på midten. Man kan jo den hedder Red Savage, fordi den er red savage, ligesom jeg. Savage er sådan lidt... man ved ikke helt, hvad man skal forvente. Det er lidt ligesom mig. Man ved ikke, om det er tomat, cranberry, grenadine. Ingen ved det, alle taler om det. Og når man kigger på den, så er det bare sådan en flamboyant drink, som man bare... den er bare lækker og flot. Og... Så jeg har brugt lidt tomat. Nu afslører jeg så, hvad der er i. Meget lidt tomat, og så har jeg brugt noget gin, fordi jeg er bare fucking fan af gin. Og så hvid rom, fordi det hører lidt til de røde drink, synes jeg. Den er lidt ligesom en daiquiri. Og så noget cranberry. Fordi det bare smager mega godt. Værsgo at smage på min overraskelse. Jeg sige, håber, I kan lide den. Den ser meget bedre ud end de andre, bare på grund af den her is. Ja. Så ligner det med drink. Flot ud. Isen er, fordi jeg har is i maven, så skal jeg have det hele mave. Skide godt, så kan lide den på. Du skal ikke være bange for noget som helst. Nej. Det er rent tomat. Det er rent tomat, med det der. Altså, hvis jeg kender mig selv, så kan jeg sikkert godt lide den. Jeg kan altid lide sådan nogle mærkelige ting. Hvis han ikke kan lide en sådan for mærkelig. Den er sgu da meget grineren. Det er rent tomatsuppe, jo. Ja, bro, men der er også tarme bag. Det er fedt nok. Men nu er det virkelig kold tomatsuppe. Ja, det er sådan en carpaccio. Nej, gazpacho. Jeg tror sådan helheden i den vil være god. Jamen så en lille fine-tuning, ikke? Men det er jo mig, der er dommer. Nej, fuck. Ja. Nå, tilbage. Yes, vi dropper det. Altså, jeg lapper det, Eva. Jeg vil give den 2. Ja, 2. Ja.
Skal jeg hente dig i osen, eller hvad? Ja, jeg tror lige, vi følger sig. Den er ikke engang særlig varm. Nej, nej. Så er de heldige. Det er heller ikke så varmt her i Mexico. Den er sikkert ikke mere ulækker end din. Det kan også. Det er også grineren nok. Din er taberdrinken. Skal jeg bare smage? Pua. Hvad for noget alkohol der er i? Er det det der Malibu? Jeg ved det ikke. Jeg hader Malibu. Hvem har lavet den? Nej. Det var helt alunik. Jeg vil sige, grebsodavand smager ikke godt, når det er lunken. Det eneste gode ved den her, det er grebsodavand. Ellers så smager den faktisk lidt klam. Sejr! Tillykke til vinderen. Ja, vi må bøje os og sige tillykke. Første gang, man er på det hotel, hvilket I er, som vi også har været og er nu. Det bliver meget dybt nu. Ja. Så er det en tradition, at man skal ligge her. Op på baren. På le table. Okay. Og tage body tequila. Yes. Og eftersom I begge to er newbies herinde, som vi er, så vil vi gerne se den ene gør det på the other one. Hvad tænker du, Geo? Vil du have shottet, eller skal jeg tage den, eller? Altså, jeg vil helst ikke slikke på dig. Jeg vil gerne slikke på dig. Nej! Yeah. Jeg synes, at I skal tage lidt her. Okay. Det er ikke noget nyt. Jeg er så meget sammen, og... Ja, altså... I er så tætte, at I godt kunne lave en lille nipper. Det er et sted på din krop, hvor du ikke har solcreme. Ja, jeg har solcreme over det hele, så... lidt hårdt, tror jeg. Ja, nå, der kom. Ja. Ja. Sådan. Og sådan der du. Ja, det er nok godt. Så har vi salt herover, og der må godt være lidt andet krydderi i det, gør jeg ikke spor. Ja, du har også sat peber. Peber? Ja. Det lyder ikke særlig rart. Så tager man starter snit for peberen. Ej, det gør vi. Det gør vi. Vi gør det vildt. Sådan der. Jeg skal lidt peber. Jamen, det er så godt. Ej, ej, ej. Jeg sniffer ikke peber. Det her, det er så ægte mexicano style. Salt, shot, lime. Sådan. Okay. Ja! Sådan! Okay. Skal jeg tage hele lime? Og så er det peber for finish. Sådan der, det vil jeg sige. Den er god. Det er 10 ud af 10, ja, det der. Altså, nice. Jeg kan godt lide tequila. Tequilaen er bedre i Mexico, så det hjælper en del. Der var ikke en min. Nej, synes jeg ikke. Var det ikke klart, du peber? Jeg synes, I klart. Bro, det er bare peber på. Det er jo meget sjovt, det her. Ja. Det er lidt en skam, at det er William, der skal gøre det. Prøv at se, Geo han er helt fucked up i næsen nu. Jeg skal se en ny. Men man kan også se, Geo han er jo latinoen her, ikke? Ja. Jeg vil sige, at det var... Det var 10 altså, ja. Det er virkelig glad for, at I siger. Altså. Jeg er virkelig glad for, at I siger. I er paradise. Jeg var mega nervøs. Jeg troede slet ikke, jeg kunne det kunne være, at I skulle blive min nye tequila buddies. Så godt vil jeg gerne sige. Ja. Der er med lidt peber, jeg ved. Vent lige, jeg tror lige, jeg vender om, fordi lyset er bedre herfra. Wow. Der er vant til at tage Instagram-billeder der, hva? Jamen, det var vist det for vores dag med pigerne. Ja. Det var mega hyggeligt. Vi fik lavet nogle overraskende gode drinks, synes jeg. Og ja, vi fik lavet at tage tequila. Jeg synes både vi klarede det meget godt, og I klarede det meget godt. Ja, tak. Hej.